Det larmer lige lidt i baggrunden, fordi Ellie hun kører rundt på sin Mariehøne. Men jeg vil bare lige sige hej og velkommen til denne her video, og velkommen til min kanal. Må jeg se den jakke kører? Ja. Du kører da vildt. Er du rundt? Ja. I dag tænkte jeg, at jeg ville filme en lille vlog til jer. Vi har fredag, og det er faktisk den sidste fredag i Ellie og mins. I Ellies og min sommerferie. Om lidt, der skal vi faktisk afsted til frisøren med Ellie. Det er 3. gang, hun skal til frisøren. Er du okay? Op igen. Den frisør, hun har været ved de sidste par gange, jeg havde ikke lige tid sådan lige forløbig. Og jeg starter altså på job på tirsdag, og ved ikke rigtig, hvor lang tid der går, før jeg sådan lige har overskud til den slags. Skal jeg shoppe med dig på tirsdag? Ja. Nej, det skal jeg ikke. Fordi vi skal ikke ud og shoppe på tirsdag. Du kan komme med mig ind og handle snacks til i aften. Men jeg starter som sagt på job på tirsdag. Og jeg har ikke min vagtplan så langt frem endnu. Så jeg vidste ikke lige, hvornår jeg ville få tid. Du er da vist skør lige nu. Ja, så jeg vidste altså ikke lige, hvornår jeg ville have overskud og tid til lige at tage Ellie til frisøren. Og det er altså gået et år siden, hun sidst var afsted. Så jeg tænker, det er på tide. Så derfor så har jeg bestilt tid ved den frisør, jeg selv plejer at gå hos. Og det ligger sådan et godt stykke fra, hvor vi bor. Vi har lige en køretur på en 30-40 minutter. Men ja, det gør vi altså lige i dag, fordi så kan vi nå at få hende klippet. Og når vi så har været ved frisøren, så skal vi lige ind og have handlet lidt ind. Vi får nemlig nogle rigtig gode naboer på besøg i aften, som vi skal spise sammen med. Og der har jeg altså lige lovet at købe lidt snacks ind til. Vi hjælper sådan ad med at lave maden, så vi sørger sådan lidt for lidt forskelligt hver. Så Niels han sørger for kødet, og jeg sørger for snacks til senere på aftenen. Men nu skal Ellie og jeg faktisk snart afsted ud af døren. Og jeg tænker måske lige, vi skulle tage og få redt din fuglerede af et hår lige nu. Ellie hun får altid mega meget morgenhår, fordi hun har sådan krøllet og sådan en lidt sjov hårstruktur, så det bliver altså sådan noget helt ulet noget her om morgenen. Skal vi lige få redt dit hår, så vi kan komme afsted til frisøren, Ellie? Jo, vi skal lige have det redt. Vi kan bruge tryllespray, ikke? Tryllestav. Henter du tryllesprayen? Nå, tryllestaven. Vi har denne her spray fra frisøren af, sådan en balsamspray, eller hvad de hedder. Og ja, det er altså den, vi kalder tryllespray, fordi den gør det lidt rarere for Ellie at få redt sit hår ud. Hvad så, Ellie? Hvor er du henne? Din tryllestav? Men er den ikke inde på værelset? Nej, det er ikke tryllestav. Ja, og Ellie hun har lige leget lidt herude på badeværelset, mens jeg har gjort mig klar. Jeg tror altså, at din tryllestav, den ligger herinde et eller andet sted. Jeg ved ikke, om vi har fået den her. Nej, den var ikke der. Jeg synes, jeg har lagt den i en eller anden kasse. Jeg tror faktisk, den ligger hernede i. Der er lige lidt kaos med at finde tingene inde på Ellies værelse lige nu, fordi vi er lige ved at lave om herinde. Så ja, så der er flere ting, der har fået nye pladser, og der er også nogle af tingene, der slet ikke er kommet på plads endnu. Skal vi sidde derovre og redde hår? Jeg skal have malet Ellies kommode, som skal herover og stå. Så den står ude i garagen lige nu, og derfor så står de her kasser altså også lige herover, fordi de skal ind og stå i kommoden. Er du væk? Ellie? Er du der? Kuku. Er du der? Jeg synes, der er nogen her. Er det en, man kan kilde? Det tror jeg godt, man kan. Den bevæger sig i hvert fald, når man gør det. Hvad har du gang i? Jeg er ude i baggangen. Du er ude i baggangen? Ja. Hvor jeg lige skulle se, hvad klokken er, om vi har travlt eller hvad. Ej, den er lidt i 11, og vi skal være der klokken 12, så vi har stadigvæk okay tid. Det eneste, vi lige mangler, det er egentlig bare at få redt Ellies hår, og så er vi egentlig klar til at komme ud af døren. Skal jeg komme herind i sengen og redde dit hår? Jo, kan vi være her? Må jeg låne den der tryllespray nu? Nu er den væk. Jeg gilder dig. Sætter du dig lige op på den numse der? Så kan vi lige redde dit hår. Og... Hello. Hello. Ja, nu er tryllespraylåget væk. I alverden er det blevet af. Så skat. Mit hår. Du kan Skør fis. Du kan redde mit
strømpen på, Ellie. Vi mangler den sidste strømpe. Det er da dejligt. Jeg er nok lige min skilning, den bliver lidt skæv nu. Skal vi have nogle snacks med i bilen? Ja, hvad er det for musik? Vil du have nogle af de der små chokoladekiks med? Ja, chokoladekiks. Kom her. Så find lige en skål, du vil have med i bilen. Ja. Så finder jeg lige din drikkedunk. Så skal vi afsted, skat. Wow. Ellie, kan du lige fortælle, hvad det er, du har fået i håret? Hvad siger du? Hjerte. Et hjerte, ja. Vildt flot. Hun er bare dygtig. Man kan godt gå selv. Ja, men nu skal jeg bare lige passe på, for der kan godt komme biler her. Der er en bil her, der kan være en lille bil her. Så sæt du dig ind, skat. Du var bare så dygtig. Ja, godt. Smager den godt? Hvor har du fået den slikkepind henne? Her. Herinde ved frisøren, ikke også? Vi er nemlig lige blevet færdige inde ved frisøren, så nu vil vi køre tilbage til Ribe og lige få handlet lidt ind. Så han mangler også kun de der rundstykker, så er han også snart klar til at komme hjem af. Det var dejligt. Er det varmt udenfor i dag? Det er mega lækkert udenfor i dag. Det er de slet ikke meldt. De har bare meldt sådan noget lortevejr. Spiser du den? Vi holder lige inde i Ribe, og hold nu fast, hvor er det bare kaos at finde en parkeringsplads herinde i dag. Og det er altså fordi, der er dyrskude, så der er virkelig, virkelig mange biler og mange mennesker. Så det var nærmest ikke til at få en parkeringsplads. Vi var nødt til at holde herovre ved Føtex, selvom vi faktisk skulle over i Kvickly, hvor Niels han arbejder. Vi skulle nemlig lige over og sige hej, og så skulle vi lige have handlet lidt snacks til i aften, hvor vi jo som sagt får nogle gode naboer på besøg. Så ja, vi har lige fået handlet lidt, og Ellie hun sidder lige og får en lille smoothie. Kan du ikke lide det der inde i, skat? Nej. Nå, det var da træls. Ved du hvad, skal jeg tage den? Skal vi lige lave en lille taste-test på en smoothie? Puré med æbler og ærter. Gross. Det kan jeg godt forstå, du ikke kan lide, skat. Jeg tror, vi skal hjem og have lidt lækkert at drikke. Nu vil vi i hvert fald køre hjem, og så skal vi altså ikke mere i dag, andet end at vi får besøg af vores naboer. Så ja, det bliver dejligt lige at have sådan en dag, hvor der ikke skal ske så meget. Så. Så får man altid sådan en total pakkeæsel som mor. Det er sådan lidt som om, at det kommer med titlen som mor, at man bare skal slæve på mindst 20 ting ad gangen. Altså, så bliver det nok heller ikke bedre af, at jeg slæver rundt på den her store pude. Men det var altså fordi, at jeg fandt den her lækre pude ind i Kvickly, og den var sat ned til 40 kroner. Jeg tror aldrig, jeg har givet så lidt for en pude. Jeg elsker sådan nogle plyspuder, og bare generelt puder, så den kunne jeg altså ikke lide at være med at købe. Her. Sætter du der pænt den til bordet og spiser det så? Må jeg se tablet? Ja, det må du. Ser du julevideo, Ellie? Skørt. Mens Ellie hun bare lige sidder og slapper lidt af, så tænkte jeg egentlig, at jeg lige vil prøve at få lidt styr på huset. Altså det er ikke fordi, at der mangler at blive gjort en hel masse, men nu får vi jo gæster i dag, så jeg tænker lige, at jeg vil have lavet en lynrengøring på badeværelserne, og sådan lige have støvsugt og sådan lidt. Men jeg tænker egentlig, at jeg lige vil starte med at få vores sofahønner ud på vores lille lounge sofa herude, fordi det er jo faktisk mega godt vejr i dag, og vi har ellers bare haft mega lorte sommervejr, så det skal da udnyttes. Og så regner jeg med, at vi kan sidde herude i eftermiddag og i aften, når gæsterne kommer. Vi skal lige vente på far, Ellie. Den har virkelig ikke haft det særlig godt, men det ser ud til, at der er ved at komme nogle nye, der har det lidt bedre.
Så nu skal vi bare lige huske at vande den. Skal vi sætte noget musik på? Ja, du må danse alt det du vil. Happy songs everyone knows. Det prøver vi. Niels er kommet hjem fra arbejde, og han er lige i gang med at støvsuge, og jeg skal lige have tømt opvaskemaskinen, og så mangler vi stadigvæk lige de badeværelser der. Ellie og jeg, vi kom lige til at holde dansefest inde i stuen, i stedet for at lave noget, så vi kom lige lidt bagud. Men gæsterne kommer åbenbart allerede her til eftermiddagskaffe. Jeg troede faktisk, de kom sådan lidt senere på eftermiddagen, men ja, jeg skal lige nå også at have skiftet tøj, fordi jeg føler mig lidt ulækker. Jeg har haft det varmt i det her. Og jeg tænkte faktisk lige, at jeg vil hoppe over i en kjole, som jeg stadigvæk ikke har haft på. Jeg har bestilt den hjem fra H&M for nogle uger siden. Er du en gammel dame? Jeg nåede lige akkurat at hoppe i kjolen, og nu kan jeg høre, at gæsterne er kommet. Så nu må jeg hellere smutte ud til dem. Men kjolen den passer faktisk helt perfekt. Den er virkelig fin. Det er denne her meget, meget fine kjole med blomsterprint fra H&M. Den er simpelthen så fin. Kan du ikke have mere? Vil du have en klud? Nu skal vi have noget eftermiddagskaffe, så jeg vil gå ud til mine gæster og hygge. Hun har fået sådan en lille pakke her. Ja. Nemmere. Sådan en fjollegøj. Nu passer du lige på min drink, ikke? Vi har spist noget lækker aftensmad, og nu danser Ellie og jeg lige lidt, inden vi skal ind og putte. Nej, når den der sang er slut, så skal vi ind og putte, ikke? Vi skal ind og putte, når den der sang er slut. Ja. Ja, kan du så ikke komme vand på? Oj, vand på igen. Nej. Ellie. Det var dig. Nå ja, var det ikke mor? Nej, det var dig. Jeg tror, det var mor. Nej, det var dig. Det lugter af mors brud. Nej, det var dig. Er du sikker? Ja, det var. Nå, okay. Kan du ind og sige godnat til Jan og Stina? Nej. Nej. Vinker vi ikke bare til dem? Lige have noget at drikke. Okay, skat. Men du skal sige noget. Ja, klokken er lidt over 8, og Ellie hun er på vej i seng. Vi skal lige have læst en godnathistorie, og så skal jeg altså ud og hygge videre med vores gæster. Vi har fået noget mega lækker mad. Vores nabo Stina, hun er sindssygt god til sådan noget med mad. Så ja, hun har bare lavet det lækreste mad til os. Hvem er det her? Hvem er det her? Det er fars bukser. Men nu skal vi have fundet en godnathistorie, vi kan læse, ikke? Ja. Og vi har fået taget dit fine hår ud, så nu har du sådan nogle flotte krøller. Skal vi lige se dine fine krøller på kameraet? Se. Ej, hun har jo fået endnu mere krøller, end hun har normalt, fordi hun har haft den der fine flætning i. Men Ellie har ellers naturlige krøller. De er bare ikke helt lige så krøllede som dem der. Skal vi gå ind og finde en bog, skat? Jeg prøver lige fast. Ja, og så går vi ind og finder en bog bagefter. La. Wow! Hej, klokken. Kan du sige hej, vloggen? Hej, vloggen. Du var blevet så god til det. Ellie, hun får altså lige lov at sove inde i vores seng i aften, fordi så er hun lidt længere væk fra stuen, hvor vi jo sidder og snakker. Ja, det får du lige lov til i aften, ikke? Og du er bare klar? Hvor vi skal læse alle sider. Ja, vi skal læse alle siderne. Skal jeg også have dyne på? Dejligt. Se, vi skal jo finde ting i den her bog. Her er vi på bondegården.
Så skal vi finde en ko. Rigtigt. Og et æsel. Nej, det er da ikke et æsel. Nej, der ja. Hvad med hesten? Nu du skær. Nej, det er da en hund. Det er da en ko. Ellie, hvor er hesten? Der. Og fåret med. Nej. Kan du finde grisene? Ja. Klokken er 11:30, og vores naboer de er taget hjem igen. Det gjorde de for en times tid siden. Niels og jeg, vi har lige siddet og bare slappet lidt af. Nu er Niels gået i seng, og jeg vil lige lave en hurtig oprydning. Vi har lige en del glas, der skal i opvaskemaskinen. Og så er der også lige lidt herinde, der skal ryddes op, men ja, det er ikke så meget. Men vi har virkelig bare haft en mega hyggelig eftermiddag og aften. Og generelt har det bare været en sindssygt hyggelig dag. Jeg håber også, at I har kunnet lide at se med i den her lille fredagsvlog, selvom der ikke er sådan sket det helt store. Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du har set med i den her video. Og så håber jeg som altid bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!